Goddag og velkommen til her ved Cirkus Greenland. Vi har fået til opgave af Preben at starte en 150 hestes Yamaha 4-takter med snortræk i forbindelse med DNV-godkendelse. Og hvis vi kigger herover, kan vi se mærkeskiltet her. Det er en Yamaha F150 AET. Det er en lidt ældre motor. Den har været monteret på forskellige både. Den er nu kommet ind her og lige været motorkassen på den anden side. Og her på toppen, der er svinghjulet, det er modificeret med en snormedbringer fra en Yamaha F115. Så for at man kan gøre det her, så skal der altså fremstilles et kit til at kunne starte. Der er viklet startsnoren på. Jens Ingvar, du lige holde ved motoren derovre. Der er tænding på.